Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Hvis du kan lide det, jeg laver, og fortsat ønsker danske Fortnite-videoer, så like og subscribe. Husk at slå notifikationer til, så du ikke går glip af nye videoer. Hej. Hej alle sammen. Jeg sidder her sammen med to af mine børnebørn. Lukas på 8. Kan du lige sige hej, Lukas? Hej. Og Matti på 5. Og vi holder lidt efterårsferie i dag, og så skulle vi selvfølgelig spille Fortnite sammen, og så vi lige, der var kommet en ny bundle. Ultimate Reconning Pack. Er den sej? Ja. Hvad synes du? Lidt. Den koster 2.000 V-Bucks, så det er ikke så slemt. Man får alligevel tre skins. Fire. Ja, det er fordi den ene derovre, ham der Nash. Han kan både blive med og uden det der mærkelige hoved. Nå, skal vi lige prøve gang at tage et kig på, hvordan det ser ud? Prøv at se dem her en gang. Se, han kan skifte for et andet hoved på. Hva? Det er Nash. Så er der hans backpack. Little Nashy. Det ligner altså en, at jeg har den i forvejen, den der backpack der i, med en pige. Jeg kan lige bare kigge på dem lidt. Så er der denne her, Violet. Hvad synes I om hende? Jeg tror, jeg har... Det er det første skin i hele pakken. Er det det? Ja. Jeg synes, jeg har drengen til det. Prøv lige at kigge på dem lidt. Er der ikke en dreng til, Lukas? Jo. Ja, ikke også? Jo. Ja, det tror jeg også, der er. Så er der vinger til, som også lyser i mørke. UV wings. De store, var. Det er sådan noget, hvis man gemmer sig bag et træ, tror jeg, så godt folk de kan se en. Så stikker vingerne ud, ikke? Det har vi prøvet mange gange, ikke? Jo. Specielt med de der vinger der, man kunne få på et tidspunkt. I Season 6. I Party Royale. Dem, der lyser op der, ikke? Ja. Så man bare ikke i bussen, at folk kan se en. Ja. Så er der ham her, Grave. Hvad synes I om ham? Han er meget sej. Er han meget sej? Jeg kan ikke lide ham. Kan du ikke lide ham? Jeg synes, jeg har ham i, som en pige fra sæson 6 af. Jeg skal altså lige ind og kigge på det om lidt. Så er der hans backpack. Reapers backplate. Altså, det ligner altså også en, jeg har i forvejen. Men, Gå for season 8. Hvad? Det ligner lidt en backpack for season 8. Ja, jeg tror, jeg har den for season 6. Skal vi prøve en gang at kigge den gang? Ikke 6. Så jeg kan lige smutte dem her. Hvad skal jeg gøre lige sådan her, ikke? Så siger jeg lige next, claim. Sådan. Skal vi lige prøve en gang se det, fordi jeg tror altså, jeg har nogle af dem. Skal vi lige kigge en gang herinde? Jeg kigger lige herinde. Jeg synes altså, jeg har den ene der som en pige. Prøv at se der. Er det ikke pigen til ham? Jo. Ja, ikke den også? Har jeg også. Og den var ikke fra season 1. Nej, den er, nej, der er den faktisk ikke. Jeg har en pigen for. Mamma, er det pigen? Der er også en anden en, der ligner. Mamma, det er fra season 1. Nej, ja, det kan jeg godt se. Det er fra en action job. Ja, det kan jeg godt se. Jeg synes bare, at... Der var noget andet, der også lignede. Måske blander jeg dem sammen. Ja. Ja. Jo, det gør jeg altid. Gør jeg altid det? Ja. Men hende der ligner i hvert fald ham drengen. Ja. Så var der ham der, eller hende derinde, der lyste i mørke. Mm-hmm. Der synes jeg har en dreng, som har nogenlunde det samme tøj på. Så vi kan finde ham. Fordi hun er der. Og jeg synes, jeg har en dreng. Kan I se ham nogen steder? Ja. Her. Tryk her. Hvad? Hvis jeg bare trykker her, så har jeg fundet der. Han er ikke der. Nej, det er ikke ham. Det er den. Ham har vi har lige købt ham. Nu skal jeg finde, der var ham den anden. Med til hende pigen der. Der var en, der havde, der også, til hende der. Der vinder altså, der også er en dreng.
Nej, Gjerg er ikke med. Jo, er det ikke ham, ja? Nej. Jeg synes, han ser lidt anderledes ud. Mormor, Gjerg er ikke. Er der ikke det? Nej. Nej, jeg må lige prøve at gå dem igennem. Der er mange, jeg ikke har brugt herinde, hva'? Du har brugt den. Nej. Så. Men backpacken derinde, skal vi lige se den, fordi at den er altså ret sikker på at have forvejen. Prøv at se der. Det er den her, jeg har i forvejen, og det er den, der er kommet. De ligner altså rigtig meget hinanden, hva'? Man må tænke på den. Prøv lige at se. Det er den gamle. Season. Ja, det er rigtigt. Season 2. Nej. Ja, det er sæson 1, ja. Nej. Og så er denne her, så er der ham der. Drengen og hende der pigen ligner altså lidt. Er det bare mig, der synes det? Ja. Hva? Ja. Ja. Så. Men nu fik jeg i hvert fald den nye bundle, så vil jeg prøve at spille med en af dem, tror jeg. Hva? Skal vi tage et spil sammen? Nej. Ja. Lad os tage et spil sammen, ikke? Ja, jeg vil gerne lige sige, at spille i hvert fald. Ja, det kan jeg godt forstå. Men så må vi jo kigge i sparegrisen, jo. Kan I lige sige hej til alle sammen derude? Og vi ses, ikke? Hej, hej. Vi ses. Og god efterårsferie.